Bare ikke sige, du gav mig. Der er 100. Højre 3. Venstre 3 plus åbner, der er lang. Venstre 3 plus åbner, der er lang. 120. Højre 3 plus. Højre 3 plus. Går i venstre 2 plus plus. Går i venstre 2 plus plus. Så hedder den 60. Højre 2 plus lang op. Højre 2 plus lang op. Og 60 til højre 2 væk. Og 60 til højre 2 væk. Og højre 2 væk. Så hedder den 40. Venstre 3 plus plus. Går i top lang 300. Og det var 300. Ned til venstre 2. Og der var 300 ned til venstre 2. Og så hedder den 100. Går højre 2 plus lang og 80. Og der var højre 2 plus lang og 80. Til top plus. Og det var top plus 200. Og det var 200 ude til top ude ved skind. Og det var ude til top ude ved skind. Og 100 til højre 2 plus. Og 100 til højre 2 plus. Der hedder den 140. Til bund 120. Og 120 højre 2 ned ved går ind på grus. Og det var højre 2 ind på grus. Der hedder den 80. Og 80 til venstre 2. Den kan være glat og lang, når den åbner. Venstre 2, glat, lang, åbner. Går i venstre 3. Og 80, eller 40, ud til højre 2. 40 ud til højre 2. Går i venstre 5. Går venstre 5. Går i højre 3, plus, plus. Og 80, det er en lang top. Og 80 til en lang top. 40 til højre 2 væk. Og 40 til højre 2 væk. Så hedder den 260. Og 260 højre 5. Og det var 260 til højre 5. 160 op til chikane 1 venstre. 160 chikane 1 venstre. Går over i venstre 5. Og 500. Og det var 500 til højre 5. Til højre 5, og 100 til chikane 1 venstre. Og der op til højre 5, og 100 til chikane 1 venstre. Og 80, højre 2 plus ved start. Og 100. Og 100, højre 3. Og venstre 3 plus, der åbner. Og 120, højre 3 plus. Højre 3 plus, går i venstre 2 plus plus, og 60, og 60, højre 2 plus langt derop, højre 2 plus langt op, så hedder den 60, til højre 2 væk, og fra højre 2 væk, så hedder den 40, til venstre 3 plus plus, går i langt top, og 300, og 300, til venstre 2, op til venstre 2, og 100, og 100, til højre 2 plus lang, og 80, højre 2 plus lang, og 80, går i top plus, og 200, går i top plus, og 200, til top beskilt, og der var 200 ud til top beskilt, og 100 til højre 2 plus, 100 til højre 2 plus, og 140 til bund, og 120, og jeg tog det går ind på grus, og jeg tog ind på grus, så hedder den 80, til venstre 2, pas på den er glat, den er lang og åbner, går i venstre 3, så hedder den 40, går ud til højre 2, går i venstre 5. Højre 2, går i venstre 5. Yes. Går i højre 3, plus plus. 80 til en lang top. 80 til en lang top. Og 40, højre 2 væk. Højre 2 væk.
bredt chikane, ikke venstre. Og du vil chikane, ikke venstre. Går i venstre 5. Og 500. Og 500 ud til højre 5. Og 500 ud til højre 5. Og 100 chikane, ikke venstre. 100 til chikane, ikke venstre. Der hedder den 80. Højre 2 plus en start. Højre 2 plus en start. Og 100. Højre 3. Går i venstre 3 plus, der åbner. Og 120. Med højre 3 plus. Højre 3 plus. Går i venstre 2 plus plus. Og så hedder den 60. Højre 2 plus lang op. Højre 2 plus lang op. Og 60 til højre 2 væk. 60, højre 2 væk. Og 40. Går i venstre 3 plus plus. Går i top lang. Og 300. Og 300. Til venstre 2. Og der var 300 ud til venstre 2. Der hedder 100. Højre 2 plus lang. Højre 2 plus lang. Og 80 til top plus. Og 200. Vi skal gå mod mål dengang. I orden. 200 til top beskilt. Og 200 top beskilt. 120 venstre 2 plus. Til venstre 2 plus. Der hedder 120 igen. Går i højre 3. 120 højre 3. Og 60 højre 5 i mål. 60 højre 5 i mål. Ja, det er fint, jo. Ja, kom i gang. Go. Ja. Hvad siger vi? Ja, det er i orden. Man skal bare lige nå at skrive det der stop point, ja, ja. Så vi kører det. Ja. Det er lige nu siger det, fordi jeg vil ikke holde for stille. Ja, ja, vi skal lige have kølet ned, nemlig. Den er svær. Ja, den er svær, den er, ikke også? Lad os lige... Lad os lige i gang. Hvad er det for en prøve nu? Så er det den gennemgående. Hvor der er lidt grus på. Vi starter på sådan lidt, men ja, nogle ja, går lidt. Ja. Den vi har kørt før. Ja. Grusø. Hvor langt er det ude? Der er 14 kilometer. Okay.